Mødet er åbnet. Vi føler alle stor vrede og sorg over terrorangrebene i København i weekenden, hvor to mennesker blev myrdet og fem politifolk såret. Vi nærer alle dyb medfølelse med dem, der personligt er blevet ramt af anslaget ved Krudttønden og ved synagogen, og med deres pårørende, deres fæller, deres venner. Men vi er alle blevet ramt af det, der skete i vores land. Hjertet bløder, når fredelige borgere dræbes for deres brug af ytringsfriheden eller for deres tilhørsforhold til det jødiske samfund. De sidste par døgn, og ikke mindst ved de vældige folkemøder i aftes, har vi på tværs af trossamfund og politiske holdninger manifesteret vores vilje til at stå sammen og til at gøre alt for at afværge nye anslag mod vores folkelige fællesskab. Det skal ikke lykkes for nogle få terrorister at hisse op til en kamp mellem verdens religioner. Terroren rammer verden over sagesløse og uskyldige mennesker i alle trosretninger. Faktisk er de fleste ofre for terroristers anslag fredelige mennesker af islamisk tro. Vi vidste desværre godt, at Danmark var i risiko for at blive ramt, som det blandt andet skete i London og Madrid og senest i Paris. Heldigvis har dygtige efterretningsindsats og politisamarbejde over grænserne afværget mange tragedier siden den 11. september 2001. Men i weekenden blev vi ramt i hjertet, også i København. Tror vi alle er slagne af rædsel over, at en rodløs kriminel tilsyneladende er blevet inspireret af barbariet hos IS og Al-Qaida og sat sig for her i København og efterligne rædslerne i Paris i sidste måned. Vi føler alle den største beundring for den hurtige og modige reaktion fra politi og efterretningstjeneste, både ved de konkrete angreb og for den hurtige opsporing af gerningsmanden. Lad os med et minut stilhed mindes ofrene for weekendens terror i København og bekræfte vores fælles vilje til at stå skulder ved skulder for forsvaret af vores demokrati og vores frihedsrettigheder. Tak.